han er virkelig, virkelig dygtig, meget talentfuld. Tag rigtig godt imod ham, venner. Her kommer Christian Hemmingsen. Men vi har 2 børn, vi er en lille familie, og vi elsker at komme hinanden ved, så jeg har bygget en samsovningsseng. Ja, det er ikke mange, der er med på den. Nå, okay. 2 meter lang, 1,5 meter bred. Der ligger vi 4 mennesker. Ekstremt tæt, nogle gange flere oven på hinanden. Og vi har haft den i 6 måneder nu. Jeg må konkludere, det er forrygende prævention. Der er ikke meget weekendsnoller, når du har 2 øjler liggende der i midten. Så en gang imellem, så er der sådan en stemme, der visker, hey, har du lyst til at knalde? De der situationer går med livrem og seler, så er jeg meget sådan, hey, hvem spørger? Men den der seng, den er jo ikke så præventiv mod almindelige sygdomme. Altså, vi ligger jo klods op af hinanden, ikke? Og børnene, de hoster bare lige ind i madkassen, ikke? Og børnene er jo syge hele tiden, ikke? Den der seng, det er sådan en stor petriskål med stræklagen på, ikke? Jeg har børneeksem på hele ryggen, ikke? Det er fandme pinligt som voksen mand at gå til læge for at få en henvisning til en børnelæge. Og få at vide, at det er 4 gange i år, man har skoldkopper, ikke? Nogle gange så pisser de i sengen. De der drenge der. Og jeg er jo sådan lidt... Altså, det er jeg sgu ikke noget imod. Så er der så grønt lys. Så pisser vi i sengen, drenge. Jamen, det er jo fedt nok. Jeg ligger inderst. Altså, jeg skal alligevel op 2-3 gange om natten, jo. Så pisser vi i sengen. Og min kone, hun er ikke helt tosset med, at jeg også har begyndt at pisse i sengen, ikke? Jeg så til en prøver, hvad fanden er forskellen? Pis er pis. Og hun er meget sådan, forskellen er, skat, at når du pisser i sengen, så står du op. Ja, det kan man måske godt se.